Hej alle sammen og velkommen tilbage til Jørgen spiller Metroid Samus Returns. I skal svare mig på dagens dumme spørgsmål, som er: hvad er den ene ting, som du bare ikke kan leve uden? Skriv ned i kommentarfeltet. Og så husk at dele den her serie med jeres venner. Og ja, alt det der snask. Det bliver mega hyggeligt. Jeg startede det her på en lidt anden måde. Jeg synes det her, det bliver lidt sjovt. Okay, så jeg gjorde det, at jeg brugte den der kode, som var med i Collector's Edition. Og så tænker jeg lige, jeg vil lige vise jer, hvordan det ikke det allerførste spil, men hvordan Metroid 2 det hed vel Return of Samus dengang også. Metroid 2 så ud, og det her, det er simpelthen sådan, det ser ud. Og jeg prøvede det lige kort i går, og det er bare hundesvært. Jeg kom lige til den, første Metroid, og så fik jeg bare høvl. Og når man dør, så skal man bare starte forfra. Der er ikke noget snask der. Man får bare kampsmadder. Og ja, I kan se, der står 39 Metroids nede i bunden. Og der er sikkert en hemmelig en til sidst. Og der er sikkert også 40 i det her spil. Og jeg tror endda layoutet sådan lige her i starten er det samme. I kan se, at der er mange ting, sådan, som man skal gøre sådan selv. Som at samle hvad hedder det, energiorbs op. Som det her. Uden at de kommer ikke sådan hen til en i det her spil og sådan noget. Så det er totalt, og I kan sikkert også genkende nogle af fjenderne. Dem der sådan hopper rundt der, de er også med i remaket. Ham der, det er sikkert en af de der dumme væggesnegle. Er det ikke det? Det kan godt være, det er det. Skal vi lige prøve at se, om jeg kan komme ned til den første Metroid? Jeg skynder mig lige, jeg ved jo godt, hvor den er. Så se, om jeg kan tæske den. Jeg tror ikke, jeg kan. Men det her, det er simpelthen, for dem der ikke ved det, så det her spil, det var et spil, der udkom til Game Boy. Og jeg aner ikke, hvornår det udkom. Det må have været sådan 92 eller 90 eller sådan noget. Det er virkelig, virkelig lang tid siden nu. Skal vi ned, eller skal vi op? Vi prøver lige at gå ned her. Det kan også være, at jeg ikke kan finde den første Metroid. Skal vi ind? Okay. Der er mange ting her. Lad mig lige finde den første Metroid. Ja, tak. Okay, det går. Og så kan man trykke B, og så kan man skyde missiler. Jeg har meget svært ved at styre det. Ja, okay. Er det for enden af den her gang? Er det det? Det er mega fedt, at til Collector's Edition er det her spil fuldt med. Jeg tror dog ikke, det er så dyrt, hvis man vil købe det. Jeg tror, den første Metroid er her forresten. Er det ikke? Se, der kan I se. Og I kan sikkert også genkende fasongen på dem. Kom du bare her. Jeg fik den faktisk. Grineren. Okay, jeg døde første gang, jeg prøvede det her. Okay, så det er lidt det samme som i remake'et. Der er de her æg rundt omkring. Hvad skal der nu? What? Er det her opgraderinger? Okay, nu bliver jeg sådan næsten helt sådan intrigued. Man kan komme herind. Og der er en missilopgradering, tror jeg. Og hvad er det? Livopgradering? Okay, det er bare sådan, det ser ud. Jeg havde ikke tænkt mig at spille det mere, men vi kan måske lige... Yes, jeg ved godt, hvordan restore points fungerer. Og så kan jeg lave restore point lige her, og så kan man komme tilbage her til, hvis man vil. Det er ret nice lavet. Men lad os komme tilbage til det rigtige spil. Jeg synes bare, det havde været så hyggeligt lige at vise jer det her frem. Fordi så kan man lige se kontrasten mellem det gamle og det nye spil. Så vi hopper tilbage og finder ud af, hvor vi slap i går. Fordi at jeg hoppede i seng. Og jeg har så optaget, nu optager jeg i dag i stedet for. Optager videre, jeg optager flere afsnit ad gangen, når jeg optager. For ellers så kan det slet ikke lade sig gøre at lave så mange afsnit. Så er vi tilbage. Moderne grafik, der er ikke noget gråt, hvidt. Og der er god lyd lige pludselig. Helt tilbage, okay. Vi var faktisk på vej ned her, lækkert. Okay, vi kan komme ind her. Vi løber ind her faktisk. Skal vi allerede til en Metroid nu? Jeg har lige startet spillet. Jeg er helt rusten. Nej. Eller hvad? Det kunne godt være, at vi skal herop faktisk. Og vi mangler... Jeg tror, vi mangler to for at komme videre her. Det er godt. I det hele taget, der er meget lidt liv gennem det her spil. Jeg elsker at bare komme ind i en kamp. Jeg tror faktisk, jeg kommer til at tabe den første kamp. Bare fordi jeg ikke er... Jeg lige har startet spillet i dag. Jeg er sådan lidt rusten, kan jeg allerede mærke. Det er irriterende, at de ikke tager skade, når de har ryggen til. Kom så her.
Nej, okay, der skal jeg bare have igen. Jeg har endnu ikke overhovedet fået prøvet at, at ramme dem med vores mileangreb, den der. Det er faktisk lidt for dårligt. Nej, okay. Se, jeg dør næste slag. Og det er ren idioti. Kom så. Det kan godt være, at... Det kan godt være, at de ikke sådan lige meget hvad angriber, hvis man står foran dem, at de sådan... At de sådan angriber med det der normale angreb. Så jeg kunne måske kan gøre det. Prøv at se. Skal vi prøve nu? Nej. Jeg skulle lige så sige, nu gør den det forkerte. Når han har elektricitet på sig, så kan man jo ikke gøre det. Okay, så døde jeg. Ja, jeg vil virkelig gerne prøve at melee dem der. Jeg fandt også ud af, at den ene af de der amiiboer gør det, at man kan, hvis man tapper den, så kan man se, hvor der er nogle Metroids tilbage, som man skal ramme eller dræbe. Og den kunne jeg faktisk godt have brugt. Det kunne være fedt at have den. Okay, eksploderen. Ja, han får lige iset af sig. Yes. Skred han? Nå, han skred. Den her gang, der gav jeg ham bare tæsk, åbenbart. Kan vi komme derop? Det kan vi godt. Kan vi ikke det? Nej, hvad? Det er den forkerte beam, jeg har til det. Det er det vist. Skal vi ned under så, eller skal vi bare tilbage? Men jeg prøver lige at trille ind her og se, hvad der er. Jeg tror ikke, der er noget her. Okay, lad os smutte mod højre så. Kan vi komme der? Nu kan vi ikke komme derop. Vi skal nok noget herinde så. Kan vi virkelig ikke komme ind der? Det kan vi ikke. Jeg tror, vi laver en search this place. Kan vi virkelig ikke hoppe herind? Det må vi næsten kunne. Kan vi ikke det? Okay, der er nogle af de her steder, der er sådan lidt mærkelige. Sådan det her sted, hvor i alverden skal jeg komme ud henne? Ja, jeg ved godt, at jeg sidder fast her. Jeg tror, jeg er blind. Det er bare det her. Jeg tænkte nok. Jørgen, du er blind nogle gange. Okay, og den går mok nu. Jeg tror, den er herovre. Jeg tror, vi bliver angrebet nu. Gør vi ikke det? Jo, vi gør. Kom her. Pokkers. Nej, dude. Ja, tak. Okay, dude. Okay, skrider den nu igen? Ja, den skrider igen. Harde. Og så den der. Giv videre, om vi får en opgradering, når vi har taget den her. Når vi har slået ham her ihjel. Som gør, at vi kan komme ind igen, den der. Eller er det her... Det er ikke sådan, at i virkeligheden var det grappling beamen, vel? Det er pinligt, hvis det her var grappling beamen. Det er det dog ikke. Det er ikke grappling beamen. Hvor skal jeg hen nu så? Skal vi tilbage igen? Er han løbet tilbage hertil? Det kunne han godt have fundet på. Kommer han nu? Jo, han gør sgu. Det var heldigt. Ja. Missiler in your face. Sådan, fik den. Det er så nice, når man lige får ramt med en charged up frostbeam, og så bare lige tæsker dem. Det er super, super nice. Nice følelse. Okay, og vi kan stadig ikke gøre noget her. Vi mangler en eller anden upgrade. Så jeg gætter på, at vi bare skal tilbage nu. Giv videre, om den røde dør bare betyder, at man skal sådan... dræbe alt, der er i rummet, før man kan komme videre. Det kan faktisk godt være, det er det. Skal vi prøve at se, hvad der er her tilbage? Okay, ja, nu åbner døren i hvert fald. Okay, så har vi slået den ihjel. Hvad har vi hernede? Der er en elevator. Nej. Mere vand. Not cool, jo. Hvad har vi her? Okay. Yes, okay, kunne vi... der er endnu en Metroid her, ser det ud til. Og hvad er der herovre? Okay, det er bare missiler. Vi kan faktisk godt bruge missiler. Jeg har brugt rimelig mange missiler mod den sidste Metroid der. Jo, det er missiler. Ammo fully restored. Tak skal du have. Jeg tror, der er en Metroid hernede. Vi har den der dumme en. Ham gider jeg ikke lege med.
Ah. Jeg tror lige, jeg skal have skjoldet fremme. Okay, kan I lade være med at gøre det der? Okay. Det er fedt, de der små fjender der, de er altså også med i Metroid Prime. Der er de sådan en, der er sådan en sværm, der bare er efter en. Oh, nice. Men jeg søger lige det her område. Åh, oh, vi kan ødelægge det under os, har det. Okay, hvad har vi herinde? Vi har ikke noget. Sweet. Jeg glæder mig virkelig til at se, hvad den næste opgradering er, vi får. Kan vi komme op her? Kan vi overhovedet ikke. Er der noget her, man kan ødelægge? Man kan ødelægge den dernede. Okay, det er meget fint, jeg ved. Så skal vi vist bare tilbage igen. Jeg tror ikke, der er noget her. Okay. Så der er en hernede, vi kan ødelægge. Nej, vent lige lidt. Hvad? Okay. What? Vi endelig ikke lige det sted, jeg troede, vi gjorde. Så vi smutter tilbage her. For fuld energi. Det er lækkert nok. Det er lækkert nok. Så hopper vi herhen. Åh, en energy tank. Okay, lækkert nok, at... Ja, den har vi sygt meget brug for. Åh, tak. Mere liv. Ej, det er vigtigt. Jeg elsker det. Okay, vi fik også lige searchet lidt for meget her. Har vi noget herover, siden vi kan komme herover? Det er lidt mærkeligt, at man kan den. Sådan. Så tror jeg dog, der er Metroid nu eller et eller andet. Det virker sådan lidt... Okay, dude. Kan I blive derovre? Jeg gider ikke lege mere. Kan I komme helt væk? Jeg gider faktisk slet ikke ramme ind i jer. Imens jeg prøver at... Oh my god. Imens jeg prøver at lade være med at dø i lavaet. Godt klaret, Jørgen. Rigtig godt klaret. Okay, lad os se, om vi kan lave det her ninja Tarzan jump her. Det kunne vi godt. Skal vi bare lige over på den anden side. Har jeg sagt, at jeg elsker musikken her? Det bringer minder frem. Okay, jeg har lidt svært ved at dræbe den der, uden at lave dumme ting, synes jeg. Kunne I dø derovre? Yes. Fik jeg den sidste? Jeg fik den sidste. Jeg er bange for, at hvis jeg ikke dræber dem, så bliver jeg sådan ramt. Okay, den her gang, der skal vi svinge os rimelig langt. Vi må nok heller lige tage en ekstra svingtur. Vi blev sgu ramt af lavevandet, men vi nåede op. Yes, kan vi ramme dem? Vi kan ramme igennem her. Det tror jeg, det bliver sådan, vi lige tager livet af dem her. Ja, kom I bare herover. Jeg gider jeg simpelthen ikke at spiderball derover, og så bliver ramt af alle dem der. Jeg tror, jeg fik dem alle sammen. Hvad har vi heroppe? Skifter til. Ikke så godt. Jeg tænker, at det snart er ved at være der, hvor vi skal til at have et gravity suit. Der er eddermame meget lava her rundt omkring i hvert fald. Skal lige have det rigtige... Okay, det virker slet ikke. Det jeg ville, det var faktisk at hoppe derover på en eller anden måde. Okay, det gik rigtig dårligt faktisk. Okay, kan han... Sådan. Tog den bare den sikre vej. Jeg troede lige, at jeg måske kunne dræbe den på en anden måde. Okay, det er ninja nok, det der grappling hook. Okay, har vi dumme dudes herinde? Ja, vi har faktisk dumme dudes herinde. Okay, jeg skal skifte det rigtige våben. Fik jeg den? Ja, jeg fik den. Det er svært at se nogle gange. Okay, jeg får meget skade her. Det går ikke så godt. Kan vi komme derhen, eller hvad skal vi her?
noget siger, men vi skal derop. Nej, nej. Det havde faktisk ikke at se på den der. Kan vi? Åh, vi skal nok bare trille, Jørgen. Yes, yes. Hvor meget liv har vi? 245. Okay. Det tager ret meget skade, hver gang vi bliver ramt. Det her, det lyder som om, det er en Metroid. Gør det ikke det? Ja, lad os gå ind og se, hvad vi får ud af det her. Okay, det er en af de... Okay, men der er ikke så meget plads herinde. Okay. Dem her, de er sådan okay nemme at gøre det her med. Okay, det er godt, Jørgen. Flot, at jeg skulle ramme. Okay, den falder ikke ned på jorden. Okay, heldigvis var det nemt med, tror jeg. Jeg skulle lige så sige, hvorfor faldt den ikke ned på jorden, den der. Det gør den der type ikke, når man fryser dem. Så er vi 8, mangler, eller mange. Nej, nu har vi dem alle sammen. Nice, okay. Så skal vi tilbage. Fedt, så er vi klar til et nyt område, tror jeg. Sweet deal. Det var også et kæmpe område, det her. For at sige det mildt. Er det her lava? Ja, det er lava. Ah, okay. Vi skal ikke den vej. Har det. Okay, så skal vi finde... er det nemmest at finde en elevator at komme tilbage, eller er det nemmest at gå tilbage? Good question, good question, good question. Okay, lad os prøve at komme ned. Ah, dude. Sådan, jeg fik dig. Læg på dig. Ah, nej. Okay, lad os lige komme væk fra alle dem her. Ah, okay, der er dudes over det hele. Okay, huha. Okay, det er et svært sted. Det er også ninja, man kan tage en hurtig vej tilbage lige før. Ej, Jørgen. Okay, dem bliver nødt til at tage på lang afstand, dem der. Fik jeg dem? Hvor mange har jeg fået? Ej, vi kan prøve at køre over. Jeg tror stadig, der er nogen i live. Det var der også, faktisk. Kom så tilbage her. Okay, jeg fik dem alle sammen. Ups. Okay, så skal vi bare totalt ninja af tilbage her. Au, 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 au. Hvorfor er der så mange af dem her? Hvad, er I færdige? Jeg tror, de er færdige. Det er utroligt, jeg lige skal ramme så lavaen der. Okay. Nej, okay. Jeg rammer intet her. Fint, fint, fint. Videre. Færdig her. Og er der en elevator hernede? Det tror jeg ikke, der er. Er der en elevator? Nej, vi skal helt over til venstre, og hvad får vi ud af det? Okay, vi skal godt bare dræbe dem med iskuglen, eller isgunnen, fordi at de har så lidt liv. Sådan, væk med dig. Jeg glæder mig til at se, hvordan det næste område ser ud. Nu har vi også været her et stykke tid. Vi kan godt bare gå tilbage. Ja, vi kan godt bare gå tilbage. Der er godt nok en elevator der, jeg godt gad at have været nede i. Og det er sikkert en genvej tilbage fra et andet område. Vi skal egentlig bare op til venstre, og så kan vi komme op til en teleporter, ser det ud til. Så hvis vi går op her, vi kan også gå op og til højre faktisk. Der er alle mulige veje tilbage til en teleporter. Vi gemmer lige her, god ordens skyld. Nu har vi fået alle Metroidsene. Au! Dude. Ej, okay. Det var... What? Jeg dummer mig. Ej, jeg tog meget skade, fordi jeg dummede mig der. Er det her den nemmeste vej? Det kunne også være, at vi kunne komme ud af en eller anden hemmelig vej der, egentlig. Det er sjovt. Kan I gennemkæmpe dem der? Kunne I
ikke komme tilbage. Ej, okay. Hvad, jeg troede, jeg fik den der. Kan jeg overhovedet komme derop? Det kan jeg vel godt. Lad os prøve at se. Der er alligevel et stykke tilbage nu, er der ikke? Nej, ind her og så op, gætter jeg på. Jeg er altså også irriterende, at der er så mange af dem der, som bare er ligeglade med min skud, medmindre jeg bruger den der ability. Så ind her. Au, au, au for den der. Okay, jeg glæder mig til, at vi også får opgraderet vores våben igen, så de der de dør lidt hurtigere. De når alt for langt. Okay, slap off. Ja, jeg skulle lige så sige, hvor tæt er jeg på at dø nu. Au, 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 au. Okay, det her, det går virkelig dårligt lige nu. Jeg skal bare tilbage. Okay, man kan slet ikke komme derop. Åh, hvad er det, jeg laver her så? Kan man ikke smadre noget her? Det er bare lige inde på den anden side. Det er legit lige inde på den anden side. Hvordan i alverden skal jeg så komme tilbage? Skal jeg ind her? Det tror jeg skal. Jeg tror bare, der er de der dumme dudes heroppe, faktisk. Er der ikke det? Jeg skulle lige tage at sige, at de er her. Fik jeg den? Ja, jeg fik den. Så lad os prøve at komme herop i stedet for. Jeg tror måske, der er i hvert fald noget liv derude herinde. Det kunne være, at vi kunne få den. Ja, tak. Det kunne vi faktisk virkelig godt bruge lige nu. Ja, og så op til venstre, og så ned og rundt. Jeg tror, det er sådan, vi kommer hen til en teleporter. Hey dude. Seriously, I do not like you. Ja, og så ned. Ind her. Rundt og så ned. Ja, jeg tror, jeg har det. Væk fra jer. Yes, teleporter tid. Okay, lad os komme tilbage. Ja. Okay, den skal vi ikke hen til. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Den er helt herhenne. Er du tættest på? Du er stadig langt væk, hvis du er tættest på. Okay, surt nok. Ej, vi kommer ikke meget tæt på, hva'? Men tættere på er det. Så vi tager den her. Det kan være, der er en af de andre teleporter i de andre sådan områder, der faktisk havde været tættere på, og så skulle man lige have taget en elevator eller sådan noget. Men vi tager den her, og så ser vi, hvad vi får ud af det her. Okay. Okay, op. Au, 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 au. Stop det der. Hej, og væk med dig. Op her rundt, ind her. Yes, og lige ud. Vi er der næsten. Vi er der snart. Er vi ikke det? Vi er der snart. Det går hurtigt. Hvis jeg nu kunne ramme mine knapper. Rigtigt. Sådan. Sådan. Jeg er meget, meget glad for, at man samler energi op så langt væk fra. Tænk, hvis det havde været ligesom i det der Game Boy-spil. Det havde været en pain. Jeg kan ikke engang helt se, om jeg bare skal op og rundt, eller hvor jeg skal hen. Jeg tror egentlig, jeg skal ned her. Au. Det skal jeg også. Perfekt. Sådan. Øj, der var meget i ham der. Sådan, så har vi der næsten. Og en elevator op. Ja tak. Det vil vi gerne. Det ser faktisk ud som om, der er et lille område der til højre, når vi kommer op i elevatoren. Hvad i alverden er det for et sted? Det tror jeg slet ikke har været. Det ser virkelig ud som om, det kører sådan i 15 fps, når man går op ad en elevator. Griner nok. Der er altså et eller andet lusket her. Er der ikke det? Ja, der var noget lusket her. Og hvad er det?
et missil, eller hvad? Hvorfor kan jeg ikke huske? Sådan. Der var simpelthen en missiltank lige der. Lækker. Okay, det er godt, jeg har styr på at bruge al min energi her. Gå væk alle sammen. Jeg vil ikke lege med jer. Jeg vil bare gerne tilbage til den store statue og komme videre til det næste område. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Au. Okay. Nå. Kan du få det her lille snask til at forsvinde? 2, 3, 4, 5. Okay, det er sådan, så tæller det ned, og så kan man se, hvor mange vi mangler. Fair nok. Og der er 17 Metroids tilbage. Okay, slap af, landfisk. Mhm, der er alt muligt, vi kan gå på opdagelse i her. Dumt, at jeg lige blev ramt af ham. Det havde jeg overhovedet ikke behøvet at blive, faktisk. Væk med dig. Det virker som, der er meget at gå på opdagelse i her. Hvis man virkelig vil. Hold da op. Der er virkelig mange steder. Okay, så falder man bare ned. What? Jeg ved, man kan... What? Der er mange steder. Okay, der er en upgrade heroppe et sted, ser det ud til. Hvorfor kan jeg ikke komme op der? Ah, man skal sådan ind igennem den her lille labyrint for at komme derop. Det prøver vi så. Har ingen anelse om, hvordan man kommer ind til det der. Okay. Lad os prøve at komme herop, og så... Der er intet her. Fair nok. Man skal sikkert op i på et højere niveau, før man kan komme derind. Der er elevatoren til næste område. Okay, så mister vi sikkert en masse upgrades. Men lad os bare komme videre. Jeg vil gerne se det næste område. Sweet. Skal vi vide, hvor mange vi skal dræbe nu? Er det måske alle 17 nu? Eller er det 15? Eller... It's a good question. Okay, vi har i hvert fald mere af det der grønne goo. Okay, jeg skal altså lige se. Kan man dræbe? Ja, man kan godt dræbe dem, hvis man gør sådan. Okay, har det. Jeg kunne heller ikke forstå det. Au. Ikke fordi jeg klarer det sådan super godt. Men man kan dræbe dem på den måde. Hvad er du for en? Wow. Hvad kunne han? Nederen. Ja, nej, nej. Det vil jeg vil faktisk ikke. Nej. Der vil jeg ikke lege med. Okay, der er snask der. Der kan vi jo ikke. Jo, medmindre vi bruger spiderballen ovenpå. Det tror jeg også er det, vi skal, faktisk. Yes. Nej. Åh, ja, okay, Jørgen. Tag dig lige sammen. Der er den. Hvor mange? Eller at nej, det ser ud som, det er det samme antal som sidste gang. Er det ikke det? What? Kunne I dø alle sammen? Oh, sådan, væk med jer. Hold da op. Not cool. Lad os lige sveje os herover. Der foregår altså ret meget i baggrunden, og det er altså fan af. Okay. Ja, det kan du bare få lov til at gøre det der. Sådan. Altså, hvornår får vi et eller andet, så vi kan komme derop? Det er sikkert, screw-tagget, man skal bruge for at komme derop. Så man kan svæve sådan i luften. Jeg tror, vi gemmer her, og så afslutter jeg afsnittet her. Tusind tak, fordi I har set med efter et like og en kommentar. Og svar mig på, hvad er den ene ting, som du ikke kan leve uden nede i kommentarfeltet. Og så ses vi i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spilministeriet. Eller tryk her, hvis du vil støtte os på Patreon og blive en del af vores eksklusive community, hvor vi laver AskMe's og livestreams.